Ja, man kan kun bære en af gangen. Nej, jamen, de er jo også tunge. Ja, de er ikke tunge. Ja. Så. Nå. Kan man ikke køre dem på trillebøger? Er det ikke lettere? Jeg tror kun, den kan have... Det man kalder en glad trillebøger. Mange kan man have den der på? Det er bare ikke... Jo, det er dem der. Men dem kan man ikke smide på trillebøger. Jo, det kan man godt. Nå. Der var noget, du ikke vidste, hva'? Ja, se. Der var noget, kunne jeg godt finde ud af. Så. Woop! Wheelbarrow. Så fik vi lige et trofæ. Det er der dejligt. Åh, jeg kom til at lukke det der. Ja, stil så den trillebør. Ja, så trillebør. Ja, og så... Hvad fløj de selv derovre? Ja, de fløj sted der, ja. Det er fandme smart. Det er ens... Det må være, der må være magneter i. Okay. Men altså, som man kan se, det er sådan en... det er jo en rigtig simulator. Altså, man bare simulerer vejarbejde. Det er ikke noget... Der er ikke noget management-aspekt i det her. Altså, for farming simulator, for eksempel, der skal man holde styr på sin økonomi og alt muligt. Det skal man ikke have. Her skal man bare gøre det, det bliver sagt. Vi skal bare arbejde. Men med det her i dag, der genoplever vi jo en gammel serie, som Christian Bach startede, og så også endte med i samme episode, tror jeg. Jeg tror, den kun fik én episode. Allan gider ikke, og i dag gider Allan ikke. Road Maintenance Simulator. Tænd for det rigtige, sådan der. Ja, det er smart at gøre det, og så kører de inden om. Jeg bare kører på cykelstien. Ja, det ville være godt. Kan vi ikke gøre det? Se om de gør det. Nu skal vi have den her. Men de står allerede og venter. Det er da vindigt. Man ikke kan køre ned med at trille på den. Det har da ikke sat noget op endnu. De skal da ikke holde allerede. For satan da. Men det er jo et tysk spil, så... Det hedder normalt, det hedder det ikke Road Maintenance Simulator. Det hedder det Straßenmeisterreisimulator. Som jo er meget mere lyrisk end det engelske navn. Ja, det er mere barnsk. Det kunne jeg godt være tænkt mig, hvad sådan en, der hedder det. Ja. Er det ikke spændende? Jo, det har jeg oplevet noget. Det kan få meget tid til at gå med at åbne og lukke den der. Ja, det er spændende. Hvad laver han? Nå, jeg er da sikret, så vil jeg selvfølgelig køre igennem. Det kan lige være. Hvad fanden? Nej, hvad får din tæer? Hvad krammer dem der? Det går da virkelig galt, det der. Jeg overfører ham her. Men jeg tror kun, man kan have tre ting på trillebøren. Nå. Det er sikkert arbejdssikkerhedsmæssige årsager. Ja, det er det da. Det kan virkelig godt gå galt, hvis man har fire. Jeg kan godt lide, det er en glad trillebøren, når han kører med den. Den hopper og danser. Ej, hvad var det? Nu forsvandt den sgu da. Du må ikke køre den ind under. Okay. Sådan der. Lønforhøjelse, kan jeg se. Alt det der. Ej, hvad er det? Ej. Nå, så kan vi lige sikre, at man stadig har et arbejde, hvis vi kører nogle af dem der ned. Man kan godt køre ind i andre biler. Hvad gør det? Nu kommer der selvfølgelig ikke nogen... Kører ind i en bil? Der kommer en. Hvor er der en? Nej, for fanden. Nej, hvad skete der? Skal vi prøve at finde en mere og køre ind? Ja, det skal vi. Ja, der kommer en. Der kommer en frivillig lige der. Ja. Han lader sig på tiden, og brænder sig op igen. Ja. Det er en væltepind. Ligesom det der børnelegetræ, der bare vil op igen. Ja, nøjagtigt. Skal du så lægge det hele på plads? Yep. Nej. Det er livet for kort til. Og helvede. Altså, Nej. Altså, en glad trillebør på plads. Nå ja. Hoppe. Oh. Ej, den skal sætte ordentligt. Det skal væk. Og der kan du se, det der affald, jeg har samlet på vejen. Nå. Det er også en opgave, hvor man skal rundt og samle affald. Ja. Det var da et dræbende job. Altså, jeg synes, det er udmærket... Det er godt lavet. Det er godt lavet, og det er en udmærket simulation. Og det er også fedt, at den hjælper en så meget med, hvad man skal gøre. Fordi ved nogle simulationsspil er det tit sådan, du får at vide, du skal gøre... Det er det. Mm. Og så kan man ikke se, hvad man kan interagere med. Og så prøver man alle mulige ting. Man prøver at trykke her og der. Ja. Og man ved ikke, hvad tingene hedder, man samler op og sådan noget. Det er jo logisk. Ja, altså det er meget, meget, altså det er meget låst, den her oplevelse. Altså man kan kun gøre de ting, den beder om og sådan noget. Ja, det er også nok for nogle mennesker. Ja, altså det er jo hyggeligt nok. Den skal vi lave, fordi det skal man ikke. Vi skal ikke læse noget eller noget som helst.
Det er spændende, er det ikke? Jo, det er virkelig noget, du sætter ens fantasi i gang. Så siger jeg tak. Tak for denne gang, eller? Mission completed. Det var da en hyggelig tur. Ja, men det var da... Det var da interessant. Dagens highlight var nok trillebøren. Den glade trillebøren. Den glade trillebøren. Ja, det var fint. Jeg kunne godt tænke mig at se ham, der kører. Det får man ikke lov til. Ja, kan man se. Jo, der var han. Nej, du kører en galt. Det går jo galt. Der er han. Ja, det er en rigtig vejarbejder. Hvor skal den? Nu er du på den, hva'? Åh nej, den skal helt vildt langt væk. Prøv at se på kortet. Okay, det gider jeg ikke. Den sidder vi tilbage. Kan man sætte tilbage på lastbilen? Det kan man ikke. Nej. Ja, gå nu bare hen med den. Nej. Ikke alt i brøvl. Okay, kan man lave sådan en skæv i? Det kan man nok ikke. Kan du ikke. Det kan du ikke. Ja. Det er tysk kvalitetsarbejde, eller også er det ikke noget. Ja, det kører bare. Nå, jamen så ender vi med de her fantastiske billeder her. Vi har stadigvæk lidt vej at spraypainte, så vi siger tak for denne gang. Ja, det går lystigt.